sammen, og velkommen til den her video. I dag er vi viser det Gravity Facts, og det er afsnit 2, og det er glædelig 1. december. Jeg har fået den her nye ting, til en kanon. Den viser jeg lidt senere. Jeg har bygget den bag helt selv, ligesom sidste afsnit, og jeg håber, jeg kommer til at nyde videoen. Jeg tager lige her. Men nu skal jeg vise kuglebanen, hvis I ikke allerede har set den. Det er sådan, at der ligger 3 kugler her. I den der, og i den der, og i den her, ikke? Og så kører en af kuglen, den der kugle, kan I se den der? Den kører hele vejen der rundt. Har lige akkurat nok fart til at komme rundt. Og ned her, rundt der, ned her. Så kører den igennem sådan en der, helt derhen. Og så kører den i den der. Og den her, hvis I kigger derind i, kan I se, der er en kugle. Den har altså sådan deroppe. Så man skal aldrig nogensinde lade den igen. Og det er da rigtig smart. Så fordi jeg kan nemlig ikke lide at lave alle tingene, fordi nogle gange tager det faktisk milliarder år. Hvis man har bygget rigtig mange af de der ekstra dele, som jeg har. Men der kører en anden kugle. Den her kugle, den der, den kører bare en standardvej, hvor den kører hen. Hvor den der, kan I huske den sidste kugle, den kører på den samme brik. Så de kører bare kryds. Og så kører den der derhen. Så den kører, så den der kører derhen, så den også kører den ned. Og den sidste kugle, den kører bare den hurtigste vej. Og så kører den lige deri. Men det der sker, ikke, det er, når der er kugle kommer, ikke, så når den tredje kugle ligger så falder ned. Så ryger alle kuglerne ud med høj fart, og så ryger den op igen, fordi der ligger en kugle dernede. Men der er overvægt, så derfor bliver den trykket ud. Og så kører de bare rundt i det ring, og det samme kryds. Og så lander de her i grøn. Så vi håber, at det går godt, og jeg ved ikke, om det er. Men lad os begynde. Det virkede nu! Yes, det virkede! Det er et kæmpe mål. Og hvis ikke så vi aldrig, så kan jeg lige lave det igen. Jeg tror, jeg laver det 3 gange. Så I kan se alle vejene. Så kører den der. Det var måske lidt hurtigt. Så I det? Jeg håber, I så det. Det var bare meget hurtigt. Jeg krydser fingre for, at I så det. Ellers så kan jeg godt lige undskylde, det tager lidt tid det her, men jeg kan lige gøre det sådan her. Og det virker jo igen. Så tager vi den sidste. Og så vil jeg bare sige tak. Det er klippet på den der video, og I har set den helt hertil. Det er en kæmpe dejlig ære. Men vi trykker her. Og det er faktisk rigtig sjovt at købe fingeren her. Men det var også bare alt for den her video. Jeg håber, I nød den. Og hvis I gerne vil have et afsnit 3 af den her lille miniserie, så giv den et like. Eller en thumbs up. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad et like er, og hvad et subscriber er. Jeg tror, jeg har det. Det her er et like. Og når man trykker på klokken, så er det subscribe, tror jeg. Det er med os. Tak fordi I gør os det med. Jeg håber, vi ses i den næste video, og så hej.